God aften, portier. Har dit værelse? Beklager. Alt er optaget. Hele hotellet er belagt. Et lille forfrosent enkelrum findes der vel. Prøv om de kan trylle, hva'? Jeg kan eventuelt ordne et dobbeltværelse oppe på 13. etage. Det er det eneste, der er ledigt. God aften, Putti. Jeg vil gerne have det værelse. Jeg står netop og forklarer den her. Alt er optaget. Prøv ned et dobbeltværelse på 13. etage. Udmærket, det tager jeg. Hvad sidder bag min bagage? Jeg kom først. De kunne ikke tænke dem at vige pladsen for en dame. Kunne den dame og den her ikke tænke sig eventuelt der? Nej, det kan jeg absolut ikke tænke os. Jeg halverer, mener jeg. Så vi kunne stille et skærmbræt op mellem sengene. De mener vel ikke, at jeg skal bo sammen med en vildt fremmed herovre? Jeg tror faktisk, at det er det, portieren mener. Og mig kan de stole på. Jeg har ikke gået i søvne, siden jeg var 2 måneder. Jeg har aldrig gjort det. Jamen, så er vi enige. Nej. Hvis den herre og jeg nu beder dem rigtig pænt... Så siger de ja, ikke? Nå ja, for den ene gang skyld. Karamba! Værsgo til denne vej. Værelse 518. Værsgo, således. Nu har jeg stillet et skærmbræt op. Den dame bor til højre, og den herre til venstre. Kan ellers være til tjeneste med noget? Ja tak. Lidt natmad, et par guldhalsede, en halv konjak. Vi skal ingenting have. Nå, jamen, så vil jeg ønske den dame og den herre en god, rolig nat. Godnat. Karamba! Jeg må måske have lov til at forestille mig Titus Thomsen. Myrna Enevoldsen. Mig en fornøjelse. I lige måde. Ja, så er det vel på de tider om et stykke godnat. Godnat. Ja, så godnat da. Hvad siger de? Jeg sagde godnat. Godnat, godnat. Bryder mig ikke så meget om sang på denne tid af døgnet. Nå, de vil måske hellere have en lille historie, som de behager. Der var engang en stor lodden bamse, der hed Georg. Vær elskværdig at lukke vinduet inde på deres side. Det trækker. Atchi! Klap, klap. Tak, det var pænt af dem. De vil måske ikke mere høre om den store lodne bamse, der hedder Georg. All right, da. Men så må de først gøre mig en tjeneste. Vinduet her på min side. Luk det. Så er de søde. Ved de, hvad jeg synes? Nej. Det er måske første og sidste gang, vi to mødes. En gang er ingen gang, vel? Lad os lade, som om vi er gift. Ja. Som de vil. Så kan du kraftedeme selv hoppe op og lukke vinduet, kælling.